Hej og velkommen til. Vi skal snakke i dag om dækkene, inden vi skal på en ferietur med familien. Det er rigtig vigtigt, at dækkene er i orden, når vi kører. Især når vi skal køre så langt, som vi gør i forhold til, hvor meget vi kører i dagligdagen. Så jeg synes, vi skulle tage en kig på det og se, hvordan vi gør. Grunden til, at vi snakker om dækkene i dag, det er der, fordi der ikke er ret mange, der tænker over, hvor vigtige dækkene er til at holde os på vejen og holde vores familie sikker i god sikkerhed. En af de ting, der er vigtige under turen, det er, at man har sin instruktionsbog med. Min ser sådan her ud. Det er fra Skoda Octavia. Det kan selvfølgelig se anderledes ud, afhængig af hvilken fabrikant du har og mærker og alle de her ting. Men det er vigtigt at have den med, især hvis det er, at man skulle gå i stå ude på motorvejen, eller der kommer en advarselslampe. Den kan faktisk fortælle os rigtig meget om vores bil. Så derfor anbefaler jeg, at man har sin instruktionsbog med. Også at det kan hjælpe den redder, der kommer ud og skal assistere jer, hvis jeres bil skal bukseres til et værksted. Eller han måske i de fleste tilfælde kan reparere jeres bil på stedet. Der er det simpelthen et vigtigt instrument. Så husk at tage din instruktionsbog med. Vi skulle kontrollere dækkene, så vi skal lige have fundet ud af, hvor i bogen det er. Og det gør vi. I instruktionsbogen, der kan vi finde vores dæktryk, blandt andet. Det kan vi gøre ved at slå op på de bagerste side. Der står indholdsfortegnelsen i alfabetisk orden. Og vi har, skal vi se her, vi har D. Det har vi simpelthen her, og så går vi ned til dæk. Og så kan vi se, der står dæk der, og så står der noget med noget dæk og dækskifte, og så står der dæktryk hernede. Og så hernede, der er så noget med kontrollampe. Men vi kan se her, de forskellige elementer her. Der kan vi se, hvor vi skal kigge hen. Der er for eksempel på side 27, der skal vi kigge med kontrollampen. Og så kan vi bare bladre ind, hvis vi ikke kan finde det der. Men som regel, så står det i bogen, eller under et andet sted. Det er bare med at søge. Så fik jeg slået op, hvor vi kunne finde, hvor vi skulle lede. Der står som regel i bogen, hvor man kan se dæktrykkene. Her der står det benzindæksel, eller det er så dieseldæksel for vores vedkommende. I hvert fald for påfyldningsdæksel. Der skriver de her, hvor man kan finde dæktrykket, vi skal bruge. Herover der står der lidt mere. Man kan bare læse det hele i bogen. Så kan vi få masser af informationer omkring vores dæk og dæktryk og hvad det skal være. Lad os kigge på det. Så hvis vi går herover af mod vores tankdæksel her, eller låge her, så kan vi åbne lågen, og så kan vi se, at der står forskellige størrelser på dæk, og der står forskellige tryk og indstillinger, og hvad der ellers nu står. Men vi skal finde ud af, hvad størrelse dæk vi har. Så det kigger vi lige på. Så er vi kommet til dækket. Så kan vi kigge her, at vi finder nogle numre. Her, i det her tilfælde, står der 195. Og så står der, hvad står der her? Der står 65 R15. Jeg ved godt, det er lidt svært, og der er lidt rystet på kameraet lige nu. Men det er fordi, jeg er alene, så I må lige bære over med mig. Men i hvert fald så står der dækstørrelse her. Hvis det er, at du har helårsdæk, så er det vigtigt, når vi kører i Tyskland og andre steder, at der er sådan et lille bjerg med en snefnug indeni. Det er det nye markering, der gælder for EU, at de faktisk er godkendt i visse lande at køre i stedet for et vinterdæk. Så her er vi heldigt stillet, at vi kan faktisk køre med den her i for eksempel Tyskland og nogle steder i Sverige. Men det er noget, man kan slå op på nettet, hvor man må bruge det her dæktegn. Der er nogle, de anbefaler, eller nogle lande, der stadig holder fast i, at man skal have vinterdæk og ikke helårsdæk. Så hvis vi går tilbage til vores kapsel eller dæksel her, så kan vi se, at det er faktisk den øverste linje, vi skal bruge.
der hedder 195 65 R15. Det er vores dæk. Og hvis der ikke er fyldt læs på, så skal de forreste hjul, hvor der er aftegnet af bilen her, de forreste hjul have 2,2, og de bagerste hjul, de skal have 2,1. Hvis vi nu skal have svigermor med, så kan vi se, at den skal have 2,2 bar og 3,0 bar bagved. Så det er på den måde, vi aflæser det. Der kan vi nemlig se indikatoren, hvis den er let læsset, 3 personer og lidt bagage, så skal vi have de her 2 tal for de forreste og de bagerste. Og hvis vi er fuld læsset, så er det forreste dæk skal have 2,4 bar og 3,3 bar, eller 3,0 bar, undskyld. Så det er på den måde, vi ser det. Så synes jeg, at vi skulle køre ned på tankstationen, og så få noget luft på de dæk. Se om de har det rette dæktryk. Så står vi foran standeren. Der er lidt larm, fordi det er nede på tankstationen. Men her der kan vi se, at den er sat til 2,0, og så er det vigtigt, at vi kigger, om det er bar eller PSI, der er her. Her er det bar, og vi skulle have hele familien med, og svigermor skulle også med, så vi skulle op på 2,4 i forhold til det dæktryk, der skulle være foran. Så vi sætter den til 2,4, det gør vi ved at trykke på plus her. Og så kan I se, at den ændrer sig her, 2,4. Og så kan vi så trykke på start, og så går den i gang. Hernede kan I se, at der er en ventil. Den skruer vi selvfølgelig lige af. Sådan der. Og sørger for, at den er et godt sted. Og så sætter vi simpelthen bare den her på. Og så lader vi, får vi lige den til at arbejde. Der mangler lidt luft her. Så bippede den lige 3 gange, det vil sige, at den har de 2,4. Og så gør vi det samme over på den anden side. Men vi skal lige have skruet hætten på, det er lige vigtigt at huske det. Men vi gør det samme over på den anden side. Det gør vi off-camera. Så har jeg kørt bilen lidt frem, sådan så bagdækken er lidt ud for standeren. Og vi skulle have 3 bar på bagdækkene. Det gør jeg ved at trykke her, indtil vi når 3 bar. Der. Og så trykker vi på start, så kører den, og lige klarer det, den nu skal klare. Så går vi ned og tager hætten af hernede. Og vi lægger lige på jorden. Det er vigtigt, at jeg husker, at den ligger på jorden. Så tager jeg lige vores dyse her, eller hvad hedder det, og sætter den på. Og den mangler lidt luft, kan vi høre. Så den puster, eller puster dækket op til det rette tryk her. Der mangler meget luft åbenbart. Så var det 3 i det. Og så tager vi hætten hernede. Den var der. Og så sætter vi på hætten her. Husk at sætte hætten på, så der ikke kommer støv. Sådan der. Så fik vi kontrolleret vores dæktryk både foran og bagved. Og som I kunne se, så manglede der lidt tryk. Og vi fik det korrekte tryk på. For uden dæktrykket, så skal vi også kontrollere, at dækket ikke har revner eller nogle skader på dækket. Det er jo en væsentlig del for, at vi kan komme sikkert frem til vores destination på vores ferie. Så jeg håber, det hjalp lidt på jeres spørgsmål omkring dæktryk, hvordan man kommer sikkert frem i sin ferie. Så ellers så kan I tage kontakt, hvis I har flere spørgsmål. Jeg håber, I får en god ferie. Pas godt på jer selv.
Hej.